Så der er simpelthen lige kommet en Lego Star Wars Skywalker Saga gameplay trailer ud. Og det her spil, det ser bare vanvittigt ud, guys. Så i den her video kommer jeg simpelthen bare til at sige lidt om, hvad jeg synes om den her trailer, og hvad jeg allermest glæder mig til i Lego Star Wars The Skywalker Saga. Så lad os komme i gang. Så Lego Star Wars The Skywalker Saga ser sindssygt fedt ud. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg synes bare, det ser så fedt ud. Der er så mange forskellige mechanics, og det ligner bare, at det er et så kæmpestort spil. Så det første, jeg måske gerne lige vil snakke om, er, hvordan spillet ser ud. Og det ser virkelig, virkelig flot ud, hvis jeg selv skulle sige det. Graphicsene er virkelig, virkelig flotte. Altså sådan, de er så detaljerede, og jeg kan virkelig godt lide grafikken i det her spil. Jeg kan især godt lide, at mange af tingene er bygget ud af klodser. Jeg ved godt, at alt ikke er bygget ud af klodser, men det meste i det her spil er bygget ud af Lego-klodser, og det er virkelig, virkelig fedt. Hvis jeg selv skulle sige det, er alt i baggrunden nærmest bare sådan er bygget ud af Lego-klodser, så det er en af de ting, jeg rigtig, rigtig godt kan lide ved Lego Star Wars Skywalker Saga. Combatten i det her Lego Star Wars Skywalker Saga ser også sindssygt, sindssygt fed ud. Det er virkelig, virkelig fedt, at man kan lave alle de her combos, hvor man for eksempel slår en karakter op i luften på alle mulige forskellige måder, og ja, det ser bare sindssygt, sindssygt ud. Det ligner også, at man kommer til at kunne undvige andre fjender, hvis de er ved at slå en. Det er også sindssygt, sindssygt fedt. Det tror jeg aldrig, der har været rigtigt i et Lego-spil før. Nu simpelthen. Blaster-mechanicsene ser også sindssygt, sindssygt fede ud. Altså, de ligner lidt nogle blaster-mechanics, vi før har set i Lego Star Wars-spil. For eksempel Lego Star Wars The Force Awakens. Men det kan godt være, at den måde, man skyder fjender på, er på en helt anden måde. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Igen har jeg ikke prøvet det her spil, men det ligner, at det fungerer virkelig, virkelig godt, hvis jeg selv skulle sige det. Noget nyt, der også kommer til Lego Star Wars Skywalker Saga, er simpelthen, at der kommer til at være sådan her en health bar eller en livbar over de forskellige fjender, du angriber. Og så kommer der også til at være sådan en livbar over dig selv, i stedet for de her hjerter, som der er i de andre Lego-spil over i hjørnet. Og jeg synes egentlig bare, at det er fedt, at Lego de prøver noget nyt med det her liv. Jeg synes, det er virkelig, virkelig cool, at der kommer sådan her en livbar. Engang kunne man jo aldrig se livet på de fjender, man simpelthen angreb. Så det er sindssygt, sindssygt fedt, hvis jeg selv skulle sige det, at det her kommer til Lego Star Wars Skywalker Saga. Det ser også virkelig, virkelig fedt ud, den her måde på, at man kan vælge imellem de forskellige episoder. Simpelthen, når man starter spillet, kan man vælge imellem de tre trilogier, altså den her med Luke, den her med Anakin, og så den her med Rey. Man kan simpelthen sådan vælge, hvad for en man helst vil starte med, så det synes jeg også ser virkelig, virkelig cool ud. Jeg glæder mig også virkelig, virkelig meget til bare at gå rundt og udforske alle de her planeter, der simpelthen kommer til at være i Lego Star Wars Skywalker Saga. Man kommer simpelthen til at kunne rejse til 20 forskellige planeter, og det synes bare helt vanvittigt. Det her, det bliver det vildeste Lego Star Wars open world spil. Og i traileren blev der simpelthen også confirmed, at der kommer 300 karakterer i det her Lego Star Wars spil, og det er også sindssygt vanvittigt. Der kommer så sindssygt mange karakterer, og jeg ved ikke engang, om de talte de forskellige DLC-karakterer med, da de sagde det der 300 i traileren. Så det kan da godt være, at der er flere end 300 karakterer i traileren. Det ved jeg ikke rigtigt. Og ja, hvis I ikke vidste, det ved jeg ikke rigtigt egentlig, om jeg har fået sagt, så kommer Lego Star Wars Skywalker Saga ud den 5. april 2022. Og det er også helt vanvittigt. Der er ikke særlig lang tid til det kommer ud. Og jeg kommer i hvert fald til at forbestille det her spil. Og jeg kommer også til at købe Ultimative Edition. Og i Ultimative Edition får man simpelthen 7 character packs med, hvis I ikke vidste. Og ja, det kommer jeg måske også til at snakke om i en anden video. Det ved jeg ikke helt. I hvert fald er det sindssygt, at det her spil seriøst kommer ud om lige om lidt. Jeg glæder mig så sindssygt, sindssygt meget til, det her spil kommer ud. Og ja, der kommer så sindssygt mange features i det her spil. Der kommer også alle mulige upgrade ting med de forskellige karakterer. Der kommer også nogle virkelig, virkelig fede kampe ude i rummet og alt muligt. Og ja, der er så meget, at jeg simpelthen ikke
kommer til at snakke om det hele i den her video. Det kan godt være, at jeg laver en breakdown på et tidspunkt, hvor jeg snakker om hele traileren, men det ved jeg ikke helt, om jeg kommer til. I hvert fald tror jeg egentlig, det var alt for den her video, guys. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis du er lige så hyped, som jeg er til Lego Star Wars Skywalker Saga. Jeg er i hvert fald sindssygt hyped. Husk selvfølgelig også at smadre den like-knap, så den bliver helt blå dernede. Og så må I også meget gerne subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede er subscribet, så vil jeg blive sindssygt taknemmelig. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i næste video, guys. Bye bye.